Velkommen til opgaveløsninger på Matematik D. Skriftlige opgaver, og det er opgavesættet fra maj 2012 om olympiske lege i London. Vi er i gang med opgave 3, og vi skal kigge på delopgaverne 3.2 og 3. Vi skal vise, at løbesporet er 400 meter lang, og løbesporet består jo af to langsider, der hver er 84,39 meter, og så er to halvcirkler, der har en radius på 36,70. Så når vi skal udregne løbesporets længde, så siger vi, at det er lige med de to lange sider, 84,39 gange med 2, gange med 2, sådan. Og dertil skal vi så lægge omkredsen af de to halvcirkler. Det vil sige, at det bliver faktisk en hel cirkel, vi skal regne omkredsen på. Og omkredsen af en cirkel, hvis vi skal repetere formlen, så er det jo diameteren. Diameteren er radius gange 2, og så ganget med pi. Så vi siger så, at det er 36,8 gange med 2. Der regner vi diameteren ud, og så skal vi gange med pi. Og vi kan bruge forskellige værdier for pi. Vi kunne jo skrive, for eksempel, man kan skrive 3,14 for pi. Vi kunne også bruge værdien 22/7, så skriver vi 22 divideret med 7. Det er også en mulighed. Og endelig så ligger pi inde i regnearket. Så hvis vi skriver pi, og så laver en tom parentes bagefter, så får vi en værdi for pi der. Der er, om man bruger 3,14 eller 22 divideret med 7 eller pi, det er fuldstændig lige meget. Men altså 2 gange længden, og så lægger vi de der to halvcirkler sammen til 1 og siger, at den har en diameter på 36,8 gange 2. Og så ganger vi den med pi, og så har vi løbesporets længde. Og der kan vi så se, og så skal vi huske at skrive det meter bagefter. Og så kan vi jo lige fjerne nogle af decimalerne her, og så kan vi se her, at det bliver meget nøjagtigt 400 meter. Hvis vi nu kigger her, så har vi jo her efter kommaet, så har vi den første decimal, det er decimeter og centimeter. Så i virkeligheden har vi regnet ud, at den er 1 mm længere, men det spiller i det praktiske liv ikke nogen rolle. Så løbesporets længde er 400 meter. Sådan. Så skal vi så finde ud af, hvor stor en procentdel af de to linjestykker, det vil sige langsiderne her, af hele løbesporet. Og selvom man måske ikke har regnet den her opgave, så ved vi jo, at løbesporet er 400 meter, så den kan man godt regne alligevel. De to linjestykker udgør. Og så skal vi finde ud af, hvor meget udgør de to linjestykker nu af det hele. Og derfor så tager vi den samlede længde af de to langsider, og så dividerer vi det med hele løbesporets længde, og så formaterer vi det til procent, og så har vi procentsatsen. Lige med, og vi siger så, at det er 84,39 gange 2, og så divideret med 400. Sådan. Så trykker vi Enter, og så trykker vi procentsatsen, og så får vi, at det er 42%, og vi kan måske sætte en decimal på 42,2% udgør. Kan det nu passe? Ja, det er
løbssporet er under løbssporet er 400 meter, og de to sider lagt sammen når ikke op på 200 meter, så det må, men er tæt på, så det må være noget, der ligger sådan på en 40-50%, så det skal nok passe. Sådan. Det var delopgave 3.2 og 3.3, og så går vi videre til at beregne gennemsnitshastighed i den næste opgave 3.4.